Godmorgen, mandag uge 40. Ja, klokken er tidlig. Lidt over 6. Jeg er træt, men okay. Det var en hård weekend. Vi har været ude ved halvmarathon i Aarhus. Fik en god tid sådan, i forhold til vores hvad kan man sige, dagsform. 2:15. Det var vi begge to meget godt tilfredse med. Så har den stået på opstart af bootcamp i år med Nikki, og det virkede rigtig godt. Jeg er altid skeptisk over for mig selv og for, hvordan jeg når min egen mål, og ved altid godt, at det er min egen indsats, der er afgørende for, hvordan man kommer sig igennem. Vi blev varet, og fik taget sådan en aldersrelateret ting. Og det var egentlig fint. Jeg følte den, der er 33 år gammel. Det var ikke det værste, men når man er 48. Men jeg synes alligevel, det var... Jeg regner ikke så meget med det der med alderen på den. Til gengæld så kunne jeg se, at jeg følte den vægt, så havde jeg taget lidt på. Men jeg kan også se, at jeg fra juli af havde tabt mig lidt over 2 kilo, fået 2 kilo mindre fedt, men havde til gengæld fået lidt mere muskelmasse, også 2 kilo, men stadig tabt mig. Og det er jo positivt, når det er den vej, det går. Knoglemæssigt ligger jeg okay højt i forhold til nok normalen, men ja, det er jo sådan, jeg er bygget og født. Og det kan jeg ikke gøre noget ved. Så det, jeg kan gøre noget ved, det er indsatsen på min træning. I en del af det. Men i allerhøjeste grad, hvordan jeg spiser. Og nu prøver vi lige at ændre en lille smule i kosten. Selvom jeg elsker havregryn om morgenen, så er det slut. I hvert fald de næste 8 uger. Så nu står den på grøntsager og æg hver morgen. Som en form for en æggekage. Og så skal der for så vidt muligt skæres absolut mad væk af snoller af den usunde ting. Vi laver også en lille smule om på vores kost til morgen eller til middagsmad og aftensmad. Ikke meget, fordi vi gør faktisk det, som der også bliver anbefalet her fra det her bootcamp. Men vi prøver lige at se, om vi kan skrue en lille smule mere på i forhold til grøntsager. Jeg kan også blive træt af grøntsager, men nu kan jeg heldigvis godt lide grøntsager, så det overlever vi nok. Til alle jer derude, så vil jeg meget gerne se, om jeg kunne nå at lave en video til jer i dag med ugens øvelse. Vi har kørt de samme øvelser nu her i små 4 uger, hvor vi har tilføjet en lille smule, vi har taget lidt af. Men jeg kører stadigvæk 10 mavebøjninger og 10 armstræk. Og kører squat stadigvæk for toiletbesøg. Jeg kører de her 5 squat hver gang. Det udfordrer mit knæ lidt i det øjeblik, og har gjort et stykke tid. Så jeg vælger at stå af de her squat i den næste uge. Til gengæld så vil jeg gå en ekstra tur hver dag på en 3-4 km oven i det, jeg laver i forvejen. Til jer derude, så har jeg en rigtig fed uge, og håber I stadig følger med på Instagram og YouTube, Facebook. Tab dig med motion, og husk, at det skal være dig selv i det, og det skal være sjovt. Og alle de her gode råd, I får fra højre og venstre, og nogle meget kvalificerede andre af egne erfaringer, ligesom mine, tag dem og brug dem, I kan se jer selv i. Fordi jeg er ikke med i det, så er I slet ikke med i noget af det. Fordi så falder man igennem. Man skal være der 100%, fordi man vil, og fordi man har et mål. Mit mål er at blive sundere.